Vai comer. But I was like, I'm just using this now to just so much. Doing cold, and now I lost Ja. Lastig hard. Misschien kan ik er lekker worden.
Vom Rocket Scientist zu det var spiller mere, eller? Så, hvad kan du gøre? Hvad kan jeg gøre? Uden? Ja,